Jeg overrasker ham. Ja. Nej, lad ham være. Hvorfor hvis han er 80? Har han en 4? Nej, det er det, jeg ikke ved. Det er det, jeg gerne finde ud af, om han har. Okay. Okay, bare kom. Og så slår jeg på dig, men du skal ikke slå på mig. Du skal bare slå på mig. Ikke slå på rum med noget. Bare hånd. Ups, det var forkert. Der har noget på sig. Nej, en pickaxe. Jo, og så sten. Han gav mig et par sten. Sten. Nu fandt et kobbestone, ikke bare stone. Jeg vil fucking op, men jeg må ikke komme det. Det var sgu fandme bare en her er stigen. Jeg putter stigen. Tænk, hvis han kommer nu med noget gear på sig. Ja, nej, Nalko. Red mig. Jam! Okay, luk døren. Hvor det var lidt cool det der. Nu bliver ikke nok at snakke med ham. Ja, vi kunne gå ud og dække bord, hvis vi gad. Ja. Fuck, han var ved at nakke mig ham der. Ja. Så er også en lille lykke. Men pickaxe. Eller vil du have et svær? Nej, vagtbånden var for hurtig. Jeg kom til at slå ham, men jeg skulle slå en anden. Fuck dig. Så var det vagt. Jeg vil have ja. Få en økse og noget mad. Havde du et svær på dig? Ja. Du kan få et svær og noget mad. Okay. Og en pickaxe. Ja. Hvis nu min bliver ved. Den vagtbot, han er så grim. Men det her det bliver nok sidst her på klippet. Nej, hvor satan. Vi ses i næste video. Hej hej.